Hej. Jeg har lavet denne her kanal, fordi at jeg vil lave, som I kan høre i navnet, Brink Challenge og vlog. Og så står der godt nok ikke i navnet, at jeg vil lave noget gaming også. Men fordi der står Brink, det er fordi at mit mellemnavn, men mit kælenavn også er Brink. Så ja. Jeg vil lave det her, fordi at jeg synes, det er sjovt at lave videoer. Siden jeg var 7, der har jeg prøvet. Nej, da jeg var 7 og 8, tror jeg det var, der havde jeg min lille Nokia-telefon, hvor jeg lige sad, fuck, jeg er lækker. Yeah. Så der lavede jeg nogle små videoer, hvor jeg bare snakkede til mig selv og sådan noget. Det lyder nok lidt kedeligt. Men det kan godt være, måske hvis der er nogen, der ser den her video, så vil det godt være, at jeg lyder lidt kedelig. Men her i starten også, der tror jeg ikke, jeg vil klippe så meget af mine videoer. Kun hvis jeg laver nogle små fejl og sådan noget, så tror jeg, jeg vil klippe mine videoer. Men ellers ikke. Og så, ja. Så kommer der noget, når jeg har fået nogle subscribers og sådan noget. Jeg laver først vlogs og sådan noget, når der kommer sådan lidt højere op. Men nu får jeg lige se mit udstyr, det jeg har indtil videre. Jeg har ikke noget kamera lige nu. Jo, jeg har et, men det er rimelig skødt. Jeg har den her computer. Den der. Så har jeg den der skærm til min computer. Den er godt nok lidt stor. Men den der, det var godt nok den originale skærm til min computer, men den gik i stykker. Jeg skal faktisk have smidt det ud nu, men ja. Og prøv lige. I skal lige vide, hvorfor jeg har taget cap på. Rigtig, så går jeg med cap. Men når jeg laver, også da jeg var lille, der lavede jeg nogle videoer. Der lavede jeg altid videoer uden cap. Men prøv at se, hvorfor jeg har taget cap på nu. Derfor. Det vil jeg lige have haft en lur på den der seng, som er lidt roligt. Derfor viste jeg den også. Men jeg tror, det er den video. Min første video. Alle sammen. Det eneste, jeg kan sige, det er, ses til næste gang.